Måske har du set min video med den hvide Xpeng G9'er. Super fed bil. Der var jo lige det der lille hår i suppen omkring opladningen. Det er jo et af den her bils party tricks. Det er, at den kan oplade med, som Xpeng lover, 300 kW. Faktisk så oplevede jeg på den ene opladning, jeg fik det desværre ikke filmet, men 323 kW, det var der, jeg peakede med det, jeg får vist i videoen, det er omkring 315, og en rigtig flot ladekurve. Det, der så bare lige var håret i suppen, det var, at ish, omkring 60% state of charge, der sker der det, som sker to gange, jeg prøver det to gange i videoen, at bilen går i sådan, om det er en eller anden form for protecting mode, om den bliver for varm, eller hvad det er, det er svært at sige, men der går den ned og lader med en 10-11 kW, og så bliver den der, indtil jeg tager stikket ud, sætter stikket i igen, og så springer den op og lader igen med 200 kW. Det har jeg selvfølgelig talt med Xpeng om, og de har tilbudt mig at lave en ny ladetest. Og det er ikke salgsgas det her, men jeg synes det kunne være skide sjovt, så jeg har faktisk gjort det, at begge biler står med nogenlunde samme state of charge nu her, så vi kommer til at lade begge biler, og så må vi jo så se, om den her laver fejlen for tredje gang, og om den her den så bare lader fuldstændig fejlfrit. Der er den lille ting i det, at setup'et i dag ikke er helt på samme måde, som det er sidst, fordi sidste gang, der lavede jeg jo i høj solskin, og det der jo sker, det er, når man står og lader ved en Ionity standard som den i Fredericia, så er der ikke nogen baldakiner, det vil sige, at bilerne står ikke i skygge. Og jeg kunne i hvert fald mærke, at jeg havde det varmt, når jeg stod ude i solen der, og det har altså oprigtigt været rigtig varmt her i starten, midten af juni måned 2023. Så når man står i mellem 23 og 28 graders varme, og sol direkte ned på, og de her biler, de suger op til 323 kW, altså 323.000 watt, så kan jeg godt forstå, at tingene måske kan blive lidt lunt. Men hvordan tingene kommer til at foregå, det er det, vi skal have prøvet af nu. Videoen her er præsenteret i samarbejde med CarGlass. CarGlass vil jeg anbefale dig at bruge, hvis du skal have udskiftet eller repareret en autorude. Særligt i moderne biler, hvor der er masser af kameraer, der skal kalibreres osv. Du kan tjekke linket i videobeskrivelsen, og husk, at du bedst støtter mig ved at bruge mine samarbejdspartnere. Så er vi ved Ionity i Fredericia, og begge G9'er, begge to performance, er kørt så langt ned i state of charge, så vi er under 10% strøm. Og så er det jo spændende at se, om først og fremmest den hvide laver den samme fejl, som jeg oplevede, og om så også den grønne, den lader fuldstændig fejlfrit. Men nu skal der lades, det bliver spændende. Det skete igen. Ved 59%, så reducerer den effekten til 10-11 kW. Det er den fejl, jeg oplevede to gange før. Nu sker det altså igen. Nu skal vi prøve den grønne. Så bliver det afklaret. 10-80%, det kunne den her altså godt gøre, den grønne her, på os ovenikøbet den lovede tid, lige godt 20 minutter. Og så bliver der altså postet næsten 75 kWh på batteriet. Det er ret vildt. Det vi også kan konkludere, det er, at jeg regnede med i den forrige video, at det var på grund af varmen, at den hvide G9'er, den lavede den her fejl. Men nu småregner det, som man måske også kan se, og temperaturen er væsentligt lavere, det er overskyet. Så problemet er ikke, at den blev for varm. Det er simpelthen, at den anden G9'er, den har
en eller anden fejl, og den må Xpeng selvfølgelig tage med deres ingeniør. Det bliver ikke min afdeling. Tak fordi du kiggede med. Jeg håber, du er med igen i næste uge, hvor jeg blandt andet også skal lave et lille, lidt spændende forsøg med en MG4. Vi ses. Ha' det godt. Hej.